Hej, jeg skulle lave den her Ask Me, fordi vi har ramt de 400 likes. Tak for det. Katrine Kjær Brun, hun spørger, har du nogen søskende? Ja, jeg har en storesøster og 2 storebrødre. Har du andre dyr end heste? Hvis ja, info om dem. I får ikke noget info, fordi så vil den her Ask Me blive alt for lang om alt muligt ligegyldigt. Jeg har 4 hamster og 3 katte. Kattene hedder Amigo og Fnuggi og Kessler, og hamsterne hedder Nemo og Pongo og Mini og Simba. Hvorfor valgte du heste? Jeg valgte heste, fordi jeg blev født i en familie, hvor min mor hun selv er meget vild med heste, og så kom det ligesom naturligt. Det skulle jeg også være. Hvad synes du det er det værste og det bedste ved heste? Det værste ved heste, det er helt klart at må ud. Det hader jeg. Det bedste ved heste, det er, at det er lidt svært at forklare. Heste og børn, de har noget, som vi unge og voksne mister i løbet af vores opvækst. De har en form for frihed, og ja, det er rigtig svært at forklare. Men det bedste, jeg kan sige, det er, at de har en form for frihed. Det giver de også. Og en form for glæde, og ja, det er rigtig, rigtig svært at forklare. En form for glæde, og bare at de er jo uden bekymringer overhovedet. Det kan jeg godt lide ved hesten. Hvad er din yndlingsårstid? Min yndlingsårstid, det har før været vinter, fordi at jeg har fødselsdag her i vinter, og jul og alt det der. Men nu er det blevet sommer, fordi at det er det i hvert fald lige nu, fordi jeg i den her vinter overhovedet ikke har været i julehumør. Yndlingsmad, det er ja. Jeg er jo lille sag pizza, så det kan jeg jo lige så godt blive ved med at sige. Pizza. Hvad vil du med hensyn til uddannelse? Det har jeg tænkt rigtig meget over det seneste år, og jeg har skiftet meninger rigtig, rigtig tit. Og det gør jeg sikkert også igen. Men lige nu der er det vildtlivsfotograf. Hvad synes du om skaldede dyr? Jeg synes, de er grimme. Bare sådan. Jeg synes simpelthen, det er så grimt. Er tøj, mode, makeup og så videre noget, du går op i? Nej, det er det ikke. Jeg går ikke med makeup, og da jeg var mindre, sådan de 8-9 år, der skulle min mor slæbe mig med ind i tøjforretningen, for jeg gad simpelthen ikke derind. Så skriver Katja Sørensen, hvem fik dig til at arbejde med heste, og hvorfor? Det var som sagt min mor. Jeg blev født ind i en familie, hvor hun var vild med heste. Hvad er dit yndlingstrik? Mit yndlingstrik, det er at ligge ned. Ikke fordi det ser flot ud, eller sådan, og det behøver ikke engang at være et trick som sådan. Man behøver ikke have lært sin heste. Men bare det, at man kan sidde ved sin hest, mens den ligger ned, det synes jeg er fantastisk, fordi hesten er så sårbar, som den er. Og jeg har jo selv haft frik i 4 år, hvor jeg kun har måttet sidde ved hende 1 gang, så det er et pænt stort træk med mig. Hvor høj er du? Jeg er 171 cm. Yndlingsmad, det har jeg svaret på. Har du et kamera? Hvilket? Købt selv eller fået? Ja, det bruger jeg blandt andet til at filme nu. Jeg har et Canon EOS 550D, og så bruger jeg som regel min lange lins. Det er et Sigma Apo 70-200 mm f2.8 EXDG OS HSM. Pænt lang navn. Yndlingshesterace. Jeg har altid gerne vil have en araber, fordi min mor hun har været vild med araber, og jeg synes simpelthen, de er så kønne. Ikke dem med den overbuede næseryg, men sådan en lidt næseryg. Jeg synes, de er helt vildt kønne. Hvem ser du op til? Hvem jeg ser op til? Det ved jeg ikke rigtigt. Det kommer an på, hvilket punkt man ser på. Sådan, for eksempel, jeg ser meget op til Camilla Stormont, på grund af, at hun har en eller anden ro omkring heste, og hun bliver aldrig frustreret og sur, og det er virkelig fantastisk i mine øjne, fordi jeg selv har problemer. Den smukkeste pige, du har set? Det ved jeg ikke rigtigt. Det kan jeg ikke lige svare på. Den lækreste ponyhest, du kender? Det er selvfølgelig min 2 egne. Men hvis det ikke skulle være min 2 egne, så tænker jeg umiddelbart McCoy fra Hestegalleri. Jeg synes simpelthen, han er så lækker. Hvad laver du, når du kommer hjem fra skole? Hvad laver jeg, når jeg kommer hjem fra skole? Jeg træner mine heste, og så sidder jeg ved computeren, og så fotograferer jeg. Det er basically min hverdag. Hvornår får du fri fra skole alle dage? Det varierer mellem fra 1 til 3. Hvad får du i karakter i alle fag? I alle fag? Jamen, jeg er dårlig til matematik, så meget kan jeg sige. Jeg fik 0,2. Og ellers så dansk, engelsk og kristendom. Min bedste fag, tror jeg. Og så ligger det sådan middel med tysk og samfundsfag og det der.
Kunne du finde på at få pagehår? Jeg ved ikke, hvad pagehår det er. Så det ved jeg ikke. Hvad hader du ved dig selv? Jeg hader mange ting ved mig selv. Blandt andet mit temperament. Jeg hader mit temperament. Jeg ville ønske, at jeg bare kunne kyle ud af vinduet. Og så hader jeg... Ja, lad os bare blive ved temperament. Jeg hader mit temperament. Hvad er du stolt over? Hvad jeg er stolt over? Jeg er stolt over, at jeg er kommet videre i mit sociale liv, og at jeg har lagt en masse ting bag mig der. Ikke noget, jeg lige vil komme mere ind på, fordi så bliver det også vildt langt. Men det er noget, jeg er stolt over. Noget, jeg fortryder. Jeg fortryder helt klart, at jeg blev sur på Indy den dag. De fleste har nok set videoen. Det er noget, jeg fortryder det virkelig. Og hver gang jeg vil blive sur på ham igen, så sætter jeg mig ned, og så tænker jeg på den video, og så bliver jeg ikke sur. Fordi det er nok noget af det, jeg mest fortryder. Og så fortryder jeg, at min gamle pony Beauty blev slagtet. Fordi at hun, det. Lad være med at komme ind på. Hvad synes du om mig? Katja Sørensen, hvad jeg synes om dig? Du er da sød nok. Du har skrevet nogle gange til mig, og du virker da sød nok. Hvordan vil du gerne se ud? Jeg vil ikke se anderledes ud. Jeg er den, jeg er, og der er nok en grund til, at jeg ser ud, som jeg gør. Så. Yndlingsfarve til en pony. Broget. Nej, skimmel. Nej. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder på dansk, men Tobiano. Det er en form for broget, men med flere pletter. Tror jeg nok. Beskriv din drømmepony hest. Det er også et spørgsmål, der er rigtig, rigtig svært at svare på, fordi at jeg er den tro, at alt sker af en grund. Og derfor så har jeg også fået Frik, og jeg har også fået Indy af en grund. Så de må jo være mine drømmepony og heste. Har du pligter? Jeg har ikke sådan konkrete pligter, men jeg hjælper nogle gange til herhjemme og sådan noget. Det ser min mor gerne, jeg gør. Hvad synes du om stævner? Så længe at både deltagere og afholdere opfører sig ordentligt, både over for dem selv og over for hinanden og over for hestene, så er det da okay. Bruger du klikkertræning? Hvorfor? Jeg har for nylig begyndt at bruge klikkertræning, fordi at blandt andet ved Indy, der har det givet en enorm ro. Han er bare faldet så meget ned efter klikkertræning, fordi han ved, hvornår han får det, og ja, det er fantastisk. Har du gået til noget sport? Nej, kun ridning. Så skriver Rebecca Sander Andersen. Hvilken fjordhest er verdens sejeste? Det er Ask selvfølgelig, Rebecca. Hvordan har dit liv med heste udviklet sig? Hvordan startede det ud, og hvordan er du kommet dertil, hvor du er i dag? Og hvordan håber du på, at det kan blive i fremtiden? Der er nok en del, der går rundt og tror, at jeg var hardcore stævnerytter, før jeg startede ud med alt det her med natural horsemanship. Og det er jeg egentlig ikke. Jeg startede ud med, at min mor havde en hest, og så begyndte jeg at gå til ridning, så fik jeg min lille sort pony Beauty. Og jeg hyggede mig med at tulle rundt på hende. Og så en dag skulle en veninde med mig hjem og ride, og hun skulle ride på den gamle, og jeg skulle ride på Beauty, og jeg blev smidt af, så blev jeg bange for heste. Og så kom jeg så ud på den her islænder rideskole og gå, hvor Frik hun så lige pludselig stod og var til salg. Og min mor hun spurgte helt afslappet, sådan ikke noget, som om vi skulle købe hende eller noget, hvad hun kostede. Ja, men hun kostede det. Og så, før jeg vidste af det, så havde jeg været ude og prøve hende. Og jeg husker stadigvæk, at jeg sad et par uger før jeg fik hende. Der sad jeg derhjemme foran computeren og var så nervøs, fordi min mor skulle modtage et opkald fra Friks ejer om, fordi der var en mand, som havde sådan første ret på hende og skulle se, om det var noget, han ville have. Og så endelig så ringede damen, og så sagde hun så, at Frik var min. Hvordan håber jeg på, at det kan blive i fremtiden? Det ved jeg ikke. Fuldt med glæde, regnbuer og sommerfugle. Jeg håber, at jeg får rigtig, rigtig god erfaring og kommer vidt omkring i hesteverdenen, faktisk. Hvad er dit bedste råd til andre, som ønsker at træne natural horsemanship? Tag den med ro, slap af, og så bare nyder det at være sammen med din heste. Og så husk, hvorfor det er, du starter med at træne natural horsemanship. De fleste starter, fordi de vil have et venskab med deres heste. Hold fast i det. Det skal aldrig nogensinde blive til et ræs,
ligesom det er for de fleste her i hesteverdenen. Og det er også blevet smidt over på Natural Horsemanship nu. Det skal være et race om, at hvem kan flest tricks, og hvem kan mest jordtræning, og hvem er den bedste, og hvem er den, lad være med det. Bare tænk på, at grunden til, at du gik ind til det her, var, at du ville have et venskab med din hest. Hvordan træner, det er Cecilie Bandersen, der, spørger, hvordan træner du dine heste til hverdagen? Lige for tiden, der har jeg faktisk ikke lavet noget sådan konkret. Jeg plejer bare at træne tricks og jordtræning. Jeg plejer aldrig at have et mål. Jeg plejer bare at tulle rundt. Men lige for tiden, der har jeg ikke haft dem inde på ridebanen. Der har jeg sådan trænet ude på folden, hvor jeg er gået ud til dem. Og bare hygget mig med dem. Bruger du bestemte træningsmetoder? Ja, jeg bruger min egen. Men ellers så har jeg ikke sådan nogen helt bestemt. Hvem får du din inspiration fra? Jeg får mest min inspiration fra, fra bøger og så videoer på YouTube. Hvis jeg ser et eller andet sjovt, som jeg også prøver med min til, går jeg ud og gør det, og så ser jeg, om det virker eller ej, og så tager jeg den derfra. Og så Camilla Stormer, der er også en rigtig stor inspiration for mig, hvilket jeg nok allerede har nævnt. Men ellers så er der ikke rigtig nogen andre hestetræner, jeg er 100% enig med. Jeg får min inspiration fra alle af dem, der behandler sine heste ordentligt. Og så har jeg glemt et spørgsmål her, der fra Michaela Ansbjerg. Jeg ved ikke, om jeg udtaler dit navn rigtigt. Hvordan starter du med en hestpony? Nu er det ikke... Jeg har før sat ting i bokser og kasser, og sådan skulle det være, og det er lige præcis sådan, det skal gøres. Men jeg vil nok bare kigge på den individuelle hest, og så se, hvad jeg skulle starte ud med. Men hvis jeg skulle anbefale noget, så skulle det være Camilla Stormans metode til at starte en hest. Den kan I se inde på hendes hjemmeside. Den er rigtig, rigtig god. Jeg har haft meget, meget, meget stor erfaring med den. Nej, ikke stor erfaring. Jeg har haft meget stor... Det er fuldstændig væk lige nu. Men ja, jeg har haft stor succes med den. På en helt rå hest. Det var det. Der er ikke flere spørgsmål. Men tak fordi I ville se med. Og jeg håber, vi kan lave en anden gang også.